Goddag, vi taler om Thomas. Jeg har lidt problemer derhjemme. Det drypper for undervognen. Nå, så du foreslår, at jeg dækker af med aviser, så det ikke drypper på gulvet? Er du sikker på, at de kommer ud af alle hulrummene? Undskyld, hvad for en creme siger du? En specialcreme, som sikrer mod dryp, både ved ind- og udstigning. Let's get it on. Let's get it on. Så du kan stå 100% inden for, at Pava det er verdens bedste rustbeskyttelse. Tak.